Huset lå perfekt, og vi købte lige på stedet. Sælgeren glemte bare at fortælle os om den nye motorvej. Så nu har vi biler i baghaven. Er det ikke groft? Skulle hellere spørge mig om noget med kærlighed. Gå til advokaten, før du handler bolig. Det koster ikke ekstra. Kom i inspiration og få gode idéer til jul. Hver eneste afdeling er en inspiration og oplevelse. Med masser af gode gaveidéer. Og du kan være sikker på, at vores personale kan hjælpe dig med at finde den helt rigtige gave. Og pakke den festligt ind. Inspiration. Gode idéer til spændende hjem.